Vi vil være et fagligt stærkt hus, der har fingeren på pulsen. Og det kræver faktisk rigtig meget personale. Og til det, der har vi fået et super stærkt fagligt refleksionsværktøj. Det giver os både sådan en styring i processen og faglig viden og den gode refleksion. Formålet med uddannelsen i relationsvejen her er jo at skabe en hverdag fuld af sjove oplevelser og leg og trøst og fællesskab og alt det, som en hverdag i en institution rummer. Men der foregår meget, som vi både kan se, men der foregår også en del bag kulisserne, og det er det, som det næste trin efter arbejdet handler om. Det er det, der foregår inde på personalestuen, i fællesskabet, blandt de voksne, som sætter deres rygsæk i spil. Under efterarbejdet, der har personalet i fællesskab virkelig mulighed for at sætte hinanden i spil. Og det vil sige, at man tør stille hinanden spørgsmål, at man tør at give hinanden inputs, og på den måde så har de mulighed både på at blive klogere på hinanden, blive klogere på børnene, men også at få øje på blinde pletter i hverdagen, hvor de både kan støtte hinanden, når det bøvler lidt, men også omkring alt det, som lykkes, og som vi bare skal gøre endnu mere af. Efterarbejdet skal sikre, at vi får alle medarbejdere med, at vi kommer i dybden, og at vi hele tiden arbejder løbende med det faglige fællesskab, der ligger rundt om børn. Vi glæder os meget over at være med til den her proces, som både bliver faglig og spændende og sjov. For det skal være sjovt at arbejde med børn.